Velkommen til Korsbakkes Planteskole. Det er tid til at skal have kapillærkasserne fundet frem, og til at begynde at tænke på at have tomatplanterne plantet. Og selvvanderkassen her, det er jo en dejlig ting at have, der er med til at hjælpe pasningen af tomater, agurker, meloner og peber. I kassen der er der en pose. Posen den skal man lige have monteret på kassen her, og det er fordi, at de små myrer, de kan finde på at vil drille os gevaldigt, når vi skal have vores kasser her til at stå med vand i. De kan nemlig finde på at æde hul i flamingokassen. Så kommer vi en pose i den, og vi får låget herpå, klar til plantesækken, og så har vi den lille indikationsbold her, som viser os, hvor meget vand vi har i. En plantesæk, det kræver, at det er en god kvalitet. Det skal være dejligt behageligt at være rod. Når man mærker på en plantesæk, så skal den være dejligt blød og svampet. Og den skal man have rystet godt op. En hård betonknold, den er ikke nem at være rod i. Som sagt, det skal være dejligt enkelt og blødt. Jeg har snydt en lille smule og gjort klar, så vi hurtigt kan se her, hvad det drejer sig om. I plantesækken her, der skal vi have skåret hul til planterne, og det er gjort med en lille Stanley-kniv. Den første der er klar, den anden der. Så skal vi have lavet et hul ned i kapillærrøret. Der skærer vi simpelthen hernede i et hul. Jeg har snydt lidt mere, fordi jeg har taget en spand og taget jorden op, så det var nemt at komme til. Og der hælder vi simpelthen jorden tilbage og stopper ned i. Det må ikke stampes, det skal bare lige trykkes godt, sådan der. Og så fylder man i, sådan at sækken er fyldt op igen. Og det andet hul der. Jeg planter 2 tomatplanter. Lige nu og her er det der bedst tåler at komme ud. Der skal være de her omkring en 7-8 grader i drivhuset, så passer det til tomater. Skal vi have agurker, så skal vi op og have lidt mere. Så skal vi i hvert fald meget gerne op på omkring de 12 grader. Jeg planter kun 2 store i hver sæk, fordi at de kommer til at fylde meget. Man kan lige skære ud her i den midterste, og selvfølgelig gøre det samme med kapillærrøret. Og så kunne man plante sig en lille chili. En af de små frækker her, som river lidt ned i halsen, når man får den i en lille gryderet, eller hvad man nu laver. Nu kommer en vigtig pointe, der hvor jeg viste jer med bolden, der blev skubbet i, for at kunne se. Det er, her fylder man, der er plads til 50 liter. Men rent faktisk, så kommer jeg kun noget, der svarer til omkring små 5 liter i. Fordi planterne er jo ikke vandplanter. Det er tomatplanter, vi har med at gøre. Eller agurker, eller meloner. Men de er jo langt fra vandplanter. Så de kan jo slet ikke drikke, hvis de får så meget. Så nu vander jeg dem herop for oven. Og det gør jeg de første 2-3 uger. Og så kan de begynde at tage lidt mere ned i kassen. Man skal selvfølgelig holde øje med, at der er nok nede i kassen. Man skal hele tiden kan se, at bolden er løftet fra bunden. Så kommer hæve-sænkesystemet til at virke. Nu ser det lidt nusset ud. Kan man ikke lide det, så vil man lige så forsigtigt her. Hvis ellers jeg lige kan hitte ud af det. Stille og roligt her lægge en måtte på, så man lige får kamufleret det værste. Og nu har vi faktisk plantet vores tomatplanter i en kapillærkasse. Husk at bruge lidt gødning, når de har stået 14 dages tid. Det er ligegyldigt, hvad det er for en flydende gødning. Det er ikke vigtigt. Det vigtigste er, at det får noget. Følg anvisningen. Og så er der sådan set egentlig kun at glæde sig til, at der er tomater på. Rigtig god fornøjelse.